Freaking løj, alle mine dejlige freaks. Velkommen til endnu en episode her fra Universe Prison. Universe Hot Prison, som der står så fint lige freaking der. Skal det ikke have en lille dans? Du er en træls elevinkel. Molotov, se her. Hvad kan du? Hvad kan du? Kan du lære noget fedt? Kan du lære noget fedt? Nej. Okay. Jamen, folkens. Jeg har opdaget noget, jeg ikke set før. Der er roulette, vi skal gamble. Det er lidt. Vi skal oprette et bet. Vi tror, det bliver rød. Og vi satser 1000 kroner. Boom. Dit bet er nu oprettet i systemet. Så må vi se, om jeg kan vinde på det dejlige bet her, eller hvordan. Så skal vi bare lige stå her og vente en lille smule, indtil der ruller om et ruller. Du satser på rød. Stop. Nej. Kom nu, en mere. Nej, du tabte det svære, man. Det er bare ikke gjort det der. Skal vi så prøve lige... skal vi prøve en enkelt mere på rød mere her. Så tager vi 1000 kroner igen. Better vi lige her, sådan der. Vi skal vende pengene igen, ikke? Det er det der, ligesom er med gambling. Man skal lige, bare lige en gang mere. Så skal vi lige bet, for ligesom at have blivet med at vinde. Så kom. Vi skal vinde. Så jeg har egentlig set sådan et system her før. Det er dog som om, det er en lille smule mere avanceret, det system, uden bare sådan, det lige kan se. Så det er nice nok. Faktisk, kan du også lige... gamble lidt, Marker. Hvornår better den igen? Så nu er den bet. Du kan se, Molotov er her. Han har 1000 på rød. Jeg ved ikke lige, hvor tit den ruller. Der skal selvfølgelig være lidt tid, så folk lige sådan kan komme og bette, ikke? Men jeg vil gerne lige se det jo. Det kunne være lidt nice at se. Om det fungerer. La la la. Så det, forresten så her i dag klokken, cirka om en halv times tid, så kommer der faktisk et nyt B ud. Så jeg var faktisk lige op, jeg fik lov til at se sådan en lille sneak peek, lalalala, VIP-trollolla. Ja, det ser en meget nice ud, så glæder jeg til det, hvis I spiller herinde. Hvis ikke I spiller herinde, så smut det lige ind og kig. EP'en, det er universehop.dk, den vil også formentlig være i beskrivelsen. Jeg synes, der er også ude i højre side herude. Den vej der, ikke? Altså, det burde være sådan rimelig nemt at se. Altså, har den kørt, eller hvad? Kom. Så ruller vi. Så ruller vi. Det var rød, vi spiller på. Dunk. Nej. En mere. Nej! Du tabte desværre. Man kan ikke vinde hver gang. Nej, men jeg har slet ikke vundet et video her. Det er lidt utrist med det der. Ja. Så det er ikke så godt. Det er træls. Sådan det. Det var faktisk meget godt, at jeg ikke ramte ham der, fordi jeg kan ikke lige til at sidde i fængsel. Så vi ser, så har vi fest af dem lige her. Godung. Jeg kan ikke se nogle videoer indfrem nu. Men det er det muligt, at det kommer på et tidspunkt. Det skulle man i hvert fald næsten tro siden, at der er NPC'er der. Godt. Jeg tænker, at vi skal lige en lille tur herned. Lige høftet. Det er måske lige højt nok, men der er ikke så meget mere til høft. Og det går nok sådan der. Boom. Sådan der. Og så går det jo meget godt at have en fængslet. Vi bruger dels af vores tid til at sidde bare game og hygge. Spille noget Minecraft på vores computer deroppe. Lidt Counter-Strike, en gang imellem lidt Age of Empires og så videre. Det er bare sweet af det. Så det kan vi bestemt godt lide. Det er fængslet klæres godt, vil jeg sige. Vi har både Coca-Cola og alt muligt herinde. Det er lige før, at man må sige, at næsten det er bedre end at bo ude i den virkelige verden. For her der får du ting gratis. Du skal slet ikke sådan gå og betale for dine ting. Det kommer bare sådan, det er nærmest service, folk vil nærmest kalde det. Går der bare ind, så er der mad, så spiser det, og trillala. Du har det bare super godt. Så det, ja. Det er helt sige, det kunne næsten overveje, skulle det. Om det ikke var noget, man skulle... ja.
Lige ved du holde komme til at lave et lille røveri, kan man sige. Så er det ligesom en gratis forplejning i et godt stykke tid. Så det kunne man jo overveje, specielt i Danmark skulle forholde så rimelig gode. Så det ville ikke være så slemt igen. Det var da godt en træls lang omvej, jeg løb der. Det var åbenbart lige den anden vej for mig. Du fortjener sådan en, der. Sænkede lige bordet lidt. Han sank mit hjerne, gør han. Nej, hvor er det træls, mand. Okay, der er kun én måde at ligesom retfærdiggøre det, der ved på. Og der er, vi skal vinde 5.000 her. Se, den blev rød sidst her. Det var sidst, den rullede. Så siger vi opret bet. Vi better på rød. Og så better vi... Ja, 5.000. Dumsi. Så vi better 5.000, så tror jeg godt, så er vi sådan cirka dækket tabet, hvis vi vinder nu her. Hvis ikke vi vinder, så er vi bare sådan... Ja, så er vi bare mistet endnu mere. Så det, så det er ikke træt, det er ikke så godt. Jeg skal ikke gerne vil knække dig gudinder og hvad nu ellers er derude. Endda med det, men nogle gange så bliver man nødt til lige at tage chancen her i fængslet for ligesom at komme fremad, ikke? Ellers så går det bare, altså alle de andre kæmpe fjolser, jeg ved ikke hvad der er herinde, så må man ligesom tage skeen i en egen hold en gang imellem og så lige sige, dab on them haters. Og... Og så er det bare, yes, whoop, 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 men godt, så hvis det ikke er nok, så må man lige, come on, rød, come on. Jeg vidste godt, jeg ikke måtte det der. Ej, ja. Exakt, din idiot, mand. Kan de så det ikke, de der så det ikke, de så det ikke. Han slog. Ja, du dræbte mig, Jordo. Det er sådan en børnehave. Ja, han slog mig. Jamen, du bed mig først. Han slog mig. Det er, hvad det skal være. Hvad dagens tekst? Det er ikke tekst. Overskrift. En vagt, der sagde 1v1 mig. Det må han, der skal ikke smække mig. Det er lige til at blive fyret af. Jeg kan stå og slå på ham, uden at sker noget. Din lille ko. Hej, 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 hej. Sig mig, du ikke freak, der er man for fire marker. Det må ikke være freak. No freakeri her. Vær dig selv. Vær unik. Vær din egen. Okay. Diamond. Hvad kostede den? 900. Diamond. Okay, så det var fuldstændig forkert, hvor jeg går. Bum. Dong. Sådan der. Duk, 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 duk. 150? Jamen, for fjerne. Det er som om, jeg er virkelig sådan volduheldig. Da alt, hvad jeg gør, det går bare galt. Vi bliver nødt til at lige vende jackpot her nu, ellers så ved jeg snart ikke, hvad vi skal gøre. Så vi kommer aldrig op i ben. Nu kommer det nye ben snart, så skal vi da arbejde lige. Tjek, det er jo 350. Det er ikke en tab. For jeg starter ikke med 30.000 i den episode her. Og jeg taber, og taber, og taber, og taber. Come on. Please. Jackpot, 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 jackpot. Kun 350 på 900. Det er ikke i orden, er det ikke? Nå. Noget vi ellers kan gøre, fordi at det hele det går lort til den her episode. så kan vi oprette en bande. Det har jeg ikke gjort nu. Så står der her. Skal vi se her.
indtast et navn. Beskriv navnet på din bande. Et navn. Navnet bliver din bande oprettet. Molle Gang. Din bande fik ID 27. Så nu oprettede vi Molle Gang med 0 penge i banken. Hvis jeg går ind i bandet igen nu, så får vi en hel masse nye muligheder. Bandeinformation. Her kan jeg se information om din nuværende bande. Så her er banken, ingenting, min bande, Molle Gang. Leder mig, vi har ikke nogen fangedrab, ingenting. Begrænsning, vi kan maks. 3. Bandehus kræver bandelevel 10. Medlemmer, molotov, dukadum. Krav til level. Fangedrab, vagtdrab, penge. Okay, så der er nogle visse ting, vi skal lave nu, for at vi skal komme videre. Allies, ingen rivaler, ingen tilbage. Okay, hvad har vi ellers her? Beskeder fra ledere. Okay, så kan jeg sætte nogle beskeder sådan til folk. Nu skal I skal ud og dræbe nogen. Nu skal jeg linje 1. I skal ud og dræbe nogen flere folk. Udrupstegn. Okay, max. Dræb nogen flere udrupstegn. Okay, det... Han var fire. Godt. Vi prøver lige igen. Ej, det var ikke den. Okay, så nu er spillerne. Ui, der er en, der købte sig B. G, G. Var det ikke første scene, eller hvad? Nå, bandet igen. Så hvis man går herind, så ræber nogle flere. Super. Okay, butik for købe fordel. Hvad kan vi købe fordel? Jeg køber bandemedlem. Klik her for at købe et ekstra bandemedlem. Bandeskade opnå bandelevel 2 for at låse op. Allieskade. Bandekarma. Gunpowder, gunpowder, gun. Så der er ikke andre ting nu. Okay, spændende, spændende. Næste side. Der er ikke nogen, der går for. Okay. Bandeindstillinger. Klik her for at redigere rettigheden i din bande. Skal lige have forændret retning for medlemmer. Okay, det var de forskellige ting, de kan gøre. Okay. Så det er faktisk en rimelig avanceret alligevel. Så det er jo nice nok. Så det er helt klart noget, som vi skal eventuelt have lavet lidt mere med herinde. Og eventuelt have nogle flere med i min bande, så vi kan flexe nogen, som faktisk er der. Lever! Lol, lidt ovenpå på letmanden. Er det fordi, der ikke er nogen noget bag i minen, eller hvad? Håber, det var sin rig. Vil du gerne have lidt fame, makker? Okay, der er en masse mine heroppe, men jeg tror, at jeg har glemt at claim dem. Så. Kan I høre min musik? Jeg spiller musik. Kan I høre min musik? Er det seriøst? Kan de ikke høre den? Heller ikke ved, hvad hedder det? Casino? Vi skal høre musik. Kom nu, what? Højere. Jo. Nå. Det gik ikke ligesom. Men jeg tænker egentlig også bare, at det var dagens episode. Jeg beklager lige, at der har været en lidt pause her med episoden, men
Der var lige noget familiehaløjs her, og så blev jeg lige selv voldsyg her i går, og ja, det ene og det andet og så videre, så det blev ikke lige til, men i hvert fald dagens episode nu her, og for at forhåbentlig optage på i video mere i dag, så man kommer ud i de næste dage her. Kan det godt, alle mine dejlige freaks, indtil vi ses næste gang igen, så som altid må I have det fantastisk godt. Hej hej!